Hej, jeg hedder Kevin. Jeg er førstehjælpsinstruktør, og de næste 23 dage, der vil jeg underholde og undervise i førstehjælpens fine kunst. Jeg vil give dig redskaber, så du kan hjælpe din nærmeste, men også give dig mod til at gå over til en, der falder om på gaden, uden at være bange for at gøre noget forkert. Fordi det eneste, du kan gøre forkert, er ikke at gøre noget. Hej og velkommen til Kunsten at redde livs store julekalender. I dag vil jeg fortælle om førstehjælpens 4 hovedpunkter. Punkt nummer 1. Stands ulykken og skab sikkerhed. Det er rigtig vigtigt for, at du ikke kommer til skade, og for at den tilskadekommende ikke kommer yderligere til skade. Et eksempel kunne være at hive en mand ud fra en brændende bil. Det kunne også være at få fjernet den genstand, der sidder fast i halsen på personen. Punkt nummer 2. Livreddende førstehjælp. Livreddende førstehjælp er vigtig for at sikre blodcirkulationen i kroppen, således at den tilskadekommende får ilt til hjernen. Dette øger overlevelsesmulighederne kraftigt. Punkt nummer 3. Det er at tilkalde hjælp. 112. Er det en alvorlig ulykke, så skal vi have noget kvalificeret hjælp. Punkt nummer 4. Det er almindelig førstehjælp. Almindelig førstehjælp er for eksempel psykisk førstehjælp, at vi hjælper den person, der er kommet til skade, men også at vi bliver ved med at holde øje med hans tilstand, så den ikke forværres.